Hej, mit navn er Bo Sofman. Jeg er partner i konsulenthuset PS4. Denne måneds dilemma handler om team og teamsamarbejde. Et team er kendetegnet ved, at summen af de kompetencer og den energi, der er i teamet, skulle være større end enkeltindividernes, eller end summen af enkeltindividernes energi og kompetencer. Det er bare meget ofte kendetegnet, at det modsatte gør sig gældende. At teamsamarbejdet i sig selv bliver opslidende, og i sig selv bliver noget, der trækker ud. Når teamsamarbejde fungerer godt, er det et meget bevidst og et meget struktureret samarbejde, hvor at man tager hensyn til hinandens styrker og svagheder, ikke bare tager hensyn til hinandens styrker og svagheder, men hvor man rent faktisk udnytter medlemmernes styrker og svagheder. Der er rigtig mange udsagn om teamsamarbejde. Tre af dem, som jeg har valgt at fokusere på denne gang, er, at teams skal have et eller flere mål, som er interessante for alle i teamet. Samarbejdet og gruppedynamikkerne i teamet er under konstant forandring og udvikling. Og endelig, det at vi er forskellige, skal være en styrke for teamsamarbejdet. Tre gode råd om teams og teamsamarbejde. Teamet skal sammensættes meget bevidst og med medlemmer, som har de rette kompetencer og som er motiveret for at nå teamets mål. Sidstnævnte er ikke det mindst vigtige. Teamets mål skal være organisationens mål og skal have organisationens støtte. Og sidst, sørg for, at der er de rigtige rammer og retningslinjer allerede fra teamets start, og at der med jævne mellemrum bliver fyldt op på dem. Hvis du vil lære mere om teamsamarbejdet, så har vi i denne måned på Another Step et værktøj, et bogresumé, en artikel, nogle dialogkort og et summary, som alle sammen omhandler teamsamarbejde, og som kan styrke din evne til enten at lede eller deltage i et team. Vi ses på www.anotherstep.dk.